Har I fundet noget? Hvad tror du selv? Jeg er heller ikke. Ingen af os har vist haft heldet med sig i dag. Jeg troede, vi ville begynde at lyse. Kom nu, der må det være en lettere måde. Det lader til at være en håbløs sag. Ryo! Lad os tage en pause. Vi har været overalt i byen, Ryo. Det er ligesom at finde en nål i en høstak. Jeg ved, det er hårdt, piger, men I skal blive ved med at lede. Ej, nej. Det gider jeg ikke at høre på. Og Masha? Ja, chef. Du skal lige give Kaichiro en besked fra mig. Spørg ham, om man har fundet en mere specifik position nu. Husk at give os besked. Ja, chef. Det gør jeg nu, chef. Ikke noget problem. Godt. De 5 minutter er gået. Lad os komme i gang. Ishiko, det er bare 1 time mere. Jeg kan bare ikke fatte mit eget liv. Jeg bruger hele min fritid efter skole på at lede efter skjulte krystaller. Det er ligesom at stuerejse bare mindre sjov. Og jeg ser næsten ikke Aoyama længere. Men pyt, han finder sig nok bare en anden kæreste. Aoyama, det er jo dig. Jeg er en høj person. Stod du og ventede på mig? Jeg ved, du har haft travlt. Jeg vil bare sige hej. Jeg savner dig faktisk, Ishiko. Jeg savner også dig, Aoyama. Det gør jeg virkelig. Måske kan vi to gå i biffen en aften. Jeg mener, når du ikke har travlt. Ja, det lyder skønt. Fint. Så ses vi senere. Okay, så ses vi. Hej. Jeg har det rædsomt. Jeg kan ikke behandle ham sådan. Jeg er nødt til at sige noget til Ryo. Okay, jeg har indkaldt til dette møde for at kræve bedre arbejdsforhold. Hold nu op, Ishiko. Der står liv på spil. Det er ikke lige nu, du skal stille alle de krav. Og hvad er det med den der attitude, du har fået? Attitude? Ja. Ser du ikke din kæreste nok? Ser du ikke din kæreste nok? Kæreste nok? Kæreste nok? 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 Vi gider ikke længere ofre al vores dyrebare fritid på at lede efter en åndssvagt stum krystal, som måske eller måske ikke ligger begravet ned under den her enorme by. Er du med? Ja, så det er da bare ærgerligt. For du er bare en slavepisker, og der er lige én ting mere, jeg vil sige til dig, bussemand. Jeg er den, der er skrevet. Ishiko, vent. Nå, det klarede vi da meget godt. Jeg er sikker på, Ishiko ikke mente det, Ryo. Det med, at du er en slavepisker. Ja, slavepisker er søde i forhold til Ryo. Jeg er sikker på, at Mento heller ikke mente det. Lad os bare droppe det, okay? Du, Tato! Hvad er der? Hvad går der, Kishu? Han ser så meget mærkeligt derhen. Hvem ved? Måske er han ved at udtænke næste skridt i den geniale plan, han har. Jeg ved nu ikke. Jeg fornemmer, at han skjuler noget. Det ved jeg, han ikke gør. Desuden ville det bringe ham i temmelig stor fare. Hæ? Nå, Kishu, du er bare et geni. Du har virkelig overgået dig selv denne gang. Jeg skulle ikke være gået min vej. Måske overreagerede jeg. Som om det var noget nyt. Og jeg er lige glad. Ryo skulle ikke have behandlet mig på den måde. Jeg mener, han er jo bare totalt urimelig. Det skulle ikke overraske mig, hvis Aoyama ikke har lyst til at se mig igen. Nogensinde. Hejsa. Du skal ikke prøve at undskylde, Ryo. Hvad, er du okay, Ishiko? Jeg troede, du... Jeg mener, jeg... Var det bare pinligt? Det er jeg ked af. Jeg tror, jeg
jeg skal besvime. Ishiko! Ishiko! Jeg tror vist, jeg har arbejdet for meget. Jeg tror, jeg er okay nu. Nu kommer du vist med mig. Hvad er der sket? Det ved jeg ikke. Jeg har hørt, hun besvimede. Du kan godt sætte mig ned nu. Du kan tro nej. Nu bærer jeg dig ind til sundhedsplejersken. Åh, nej. Så det her er hos sundhedsplejersken? Ja. Okay. Bare bevare roen. Der er ikke noget at være... ophidset over. Yep. Jeg tænkte nok, du havde feber. Feber? Ja, måske skal du bare hvile dig lidt. Okay. Hvad er det? Jeg tror, hvis du har tabt noget. Nå ja, tak. Den må være faldet ud af min lomme. Jeg håber ikke, den er gået i stykker eller noget. Nej, nej. Den er vist okay. Sig mig, er det ikke det nye nummer med The Bon Bons? De er fede. Ej, hvor sejt. De fleste herinde i skolen synes, de er helt vildt dårlige. Nej, nej. De piger er totalt rå. Wow, hvor er det tjekket. Han kan lide pigerok. Nå, hvad har vi så her? Hej, min veninde har det vist ikke så godt. Jeg må vist hellere tilbage til timen. Okay. Du er bare så sød, Aoyama. Jeg gider slet ikke redde verden. Jeg vil bare være sammen med dig. Du er sød. Tusind tak. Jeg har det allerede meget bedre. Hvad var jeg dog så vred over før? Det ved jeg da ikke. Og hvad så? Hej Ryo. Her er jeg igen. Nå. Jeg melder mig tilbage i tjenesten, chef. Jeg har været hård ved alle, så jeg har vist fortjent det. Ryo, det er okay. Det lader til at kanen Ishiko lod af på ny rekordtid. Hun er en god lille holdspiller. Ja. Hey, skal vi så se at få fundet det krystal? Hallo? Hej, det er mig. Hej, søde Aoyama. Hvad vil du? Jeg vil bare høre, om du har fri i aften. I aften, hvad? Ishiko? Bare rolig. I dag arbejder vi kun eftermiddagen med. I får alle sammen fri i aften. Det lader til, at jeg får en fri aften. Alle tiders, jeg har en overraskelse til dig. Lad os mødes på stationen kl. 5, okay? Okay, en overraskelse. Får jeg ikke bare... Ishiko, er du der? Kan du høre mig? Nå, pyt. Mand, det er bare alle tiders overraskelse. Hallo? Hallo? Nå, så må jeg vente til, jeg kommer derhen. Jeg er bare så spændt. Tak, Ryo. Lad os komme i gang. Vi har meget, vi skal nå. Der sker et eller andet. Og hvad tror du, det er? En af dine såkaldte amadrilloer udsender signalen nu. Den har fundet noget. Ja, den har sørmer. Og det er noget af Blue Aqua Crystal. Og puppen på rådhustårnet. Vær du bare rolig, mørke mand. Det hele skal perfekt timet. Mit lille megamøl vil være højt til værs på samme tid, som vi finder det Blue Aqua Crystal. Faktisk vil jeg gerne se på. Problemer? Ikke specielt. Jeg tror, jeg vil gøre dig selskab. Vi er stadig ikke kommet tættere på at finde ud af, hvor Blue Aqua Crystallen er. Masha, hvad er det, du har her? Det var mystisk. Masha, hvor stammer den glødende tråd fra? Kan du huske det? Oppe fra tårnet!